IoT fordele og ulemper. Lavet af Mads og Sebastian. Sebastians artikel. Danske veje gøres klar til selvkørende biler. Mads' artikel. Kommuner forbyder repeater i lygtepæle. Det er noget dingeldangel. Min artikel. Danske veje gøres klar til selvkørende biler. Handler om, at man skal gøre bilerne klar til de førerløse biler. Det vil sige, at vejene de skal være i god stand. Der skal være noget sensor, radar, laser og kamera med meget præcise navigationssystemer osv. Fordelene ved de her førerløse biler på vejene, det vil sige, at man vil have mulighed for at kunne lave andre ting, når man sidder i bilen, fordi bilen vil køre sig selv. Der vil også være den, at hvis bilerne er forbundet med hinanden, så vil bilerne, som kører mellem hinanden, de bremser samtidig. Det vil sige, at man vil reducere afstanden mellem bilerne, så er der mere plads på vejene. Ulemper ved det her, det er, at systemet det skal være i orden. Der må virkelig ikke være nogen fejl i teknologien, da det kan koste menneskeliv, hvis bilen fejler. Det handler så vidt om at undgå overraskelser. Vejen skal være i god stand. Der må ikke være huller eller noget andet i asfalten, som kan overraske bilen. Derudover handler det om tydelige markeringer i form af striber på vejene, så bilen kan holde banen, så de ikke svinger over i nabobanen.